Her kommer lige et tip til, hvordan du kan bruge dit miljø omkring dig til at få en fantastisk bentræning og konditionstræning. Så en god øvelse på sådan en trappe, som jeg sidder på her, det er at hoppe op med samlet ben et trin ad gangen. Så løb og hop på trappe er rigtig, rigtig gode måder at opbygge styrke og power, eksplosivitet på i dine ben. Og det er egenskaber, som er vigtige i næsten hvilken som helst idrætsgren, du gerne vil ud at dyrke.